Mig og Ebbe, vi er på vej over Rainbow Bridge. Vi er lige ved det at spise og sådan lidt. Nu må vi så se. Det er det store vandfald derhen, det er det. Ja, nu siger jeg lille, ikke? Så lille er det ikke. I alskens farver. Bådene svømmer med. Nu lige fået view af Canada. Det var vores besøg i Canada. Og selvfølgelig den flotte fyr der, der trækker maven så flot ind. Og nu synes vi jo, månen står lavt i dag. Og den bimler med alt muligt. Det kan jeg forstå.